Jeg snakker rigtig, rigtig tit med mange af mine klienter om det her med lige pludselig at føle, at man ikke kan lige så meget, som man har kunnet tidligere. At man ikke kan yde det samme på arbejde, at man ikke kan yde det samme hjemme i familien. Og det kan være rigtig, rigtig svært for os at sluge det her med, at vi ikke kan yde det samme længere. Vi vil så gerne stadigvæk kunne det samme. Dels så kan det jo være fordi, at vi er begyndt at sove dårligt, at vi har mange hedeture, som jo rent faktisk ikke bare handler om varme, men også ligesom forbruger rigtig meget energi i vores krop. Det kan også være andre årsager, der er ind over ydre omstændigheder, hvor vi bliver presset, men den her hormonelle ombygning, den kræver altså også energi af os, og gør, at vi i perioder kan blive meget mere trætte eller mindre trætte, og føle, at vi ikke har det samme overskud. Samtidig så sker der jo altså også en aldring af kroppen, og det er jo ikke kun hormonerne, der spiller ind, det er også den almindelige aldring, og det er tæt flettet sammen det her med de hormonelle forandringer og aldringen, fordi de hormonelle forandringer også påvirker vores aldring rigtig meget. Men aldringen kan også gøre, at vi kommer til at kunne mindre, end vi har kunnet tidligere, og det er simpelthen et vilkår, vi er nødt til at sluge og vende os til at acceptere og leve ud fra. Det betyder ikke, at man ikke stadigvæk kan yde rigtig, rigtig meget, men de fleste vil opleve, at de har behov for at have flere pauser, eller i hvert fald længere pauser, at man måske godt i noget tid kan yde det samme, og så har man brug for at hvile mere, at man ikke bare kan drøne derudad, som man hidtil har gjort. Det er det, de rigtig, rigtig mange af os kommer til at opleve. Og det kan for eksempel også godt være, at noget af det kan skyldes den her, hvis man døjer med hjernetog. Fordi det kan jo gøre det rigtig, rigtig svært at yde det samme, fordi man lige pludselig ikke kan huske, hvad det er, at man skal, hvad det er, man havde gang i, hvad det er, at man vil sige, og så bliver man sådan stresset og forvirret. Så alle de her forskellige ting kan påvirke os rigtig, rigtig meget. Og det er noget af det, jeg tit snakker med mine klienter om, den her følelse af, at vi så mange af os kan få, at vi simpelthen føler, at vi ikke slår til, vi er ikke gode nok. Vi skal kunne yde noget mere, synes vi, for at vi er gode nok. Men der er forskellige faser her i livet, og det er forskelligt, hvad det er, at vi kan her i livet. Og når vi bliver ældre, og især også når vi går igennem de hormonelle forandringer, og for rigtig mange også når vi så er forbi menopausen og kommet i postmenopausen, og hvor hormonerne bliver rigtig, rigtig lave, så er der mange af os, der kan opleve, at vi er stadigvæk, at det ikke kun er de hormonelle forandringer, men at vi nu stadigvæk har mindre energi. Fordi det er bare, alt i kroppen kører langsommere, undtagen, som jeg altid siger, fedtcellerne, de kører ikke langsommere for ret mange af os. Men alt det andet, det kører langsommere og langsommere om at blive opbygget og dannet. Så det er en snak, jeg rigtig, rigtig tit har med, om hvordan kan man så finde ud af at tilpasse det. Jeg har klienter, der er nogen, der er gået ned i tid. Jeg har klienter, som måske har skiftet arbejde. Jeg har også nogen, som knokler derudad på arbejdet, og så er de fuldstændig flade og kan ikke det samme i deres fritid, som de kunne tidligere, og siger, at jeg har ikke noget socialt liv længere, for jeg kan simpelthen ikke overskue det. Jeg kan kun lige klare mit arbejde. Og der er jo forskellige måder, hvordan vi håndterer det her på, og hvor det er, vi har lyst til at putte vores energi hen. Men det handler i hele tiden om at finde ud af, ikke at komme til at bruge, som jeg sammenligner det med en bankkonto, at den skal helst i hvert fald gå i nul. Når først vi begynder at gå i minus, og vi bruger mere energi og overskud, end vi har, så er det, at vi begynder at få større problemer, end vi ellers ville have haft. Så vi skal helst sørge for, at vi kan være heroppe. Og det er vidt forskelligt, hvordan vi håndterer de her ting, men på en eller anden måde er vi nødt til at forholde os til det her med, at vi ikke kan det samme som tidligere. For som jeg siger, det er det nye vilkår. En dag så havde jeg en klient, hvor vi snakkede om det her med, at hun følte, at når så det blev weekend, og så skulle hun lave en masse i huset, blandt andet skulle ud og ordne haven, så den var fin, og fordi det var jo det, hun også tidligere havde kunnet også på hverdag, sådan ordne mange ting, men det kunne hun så ikke længere, og så følte hun, at når det så blev weekend, så skulle hun virkelig knokle i weekenden. Og der talte vi så lidt om, jamen det her med, at hvis ikke hun gjorde det, så fik hun dårlig samvittighed, og følte igen, at hun ikke slog til, og hun ikke gjorde tingene godt nok. Så snakkede vi lidt om, jamen
en løsning her, det kunne være at sige, jamen for at jeg ikke skal få dårlig samvittighed, så kunne hun gøre det, at hun aftalte med sig selv, når jeg arbejder 2 timer om lørdagen og 2 timer om søndagen, eller hvilket timeantal det nu er, medmindre det selvfølgelig er hele dagen, eller 8 timer, eller sådan et eller andet. Men et begrænset antal timer, så man har den aftale med sig selv, så man stadigvæk føler, at man får lavet noget, så ikke man skal gå og stresse over, at man slet ikke får lavet noget, og så kan man holde fri resten af tiden, for det er den aftale, man har lavet med sig selv. Det jeg rigtig gerne vil sige med det her, det er, at prøv nu lige at tage vare på dig selv. Husk lige på, at det er kun dig, der kan sætte den her grænse for, hvor meget, og kan mærke efter, hvor grænsen er for, hvor meget du kan klare. Og det er kun dig, der kan passe på dig selv. Desværre er der ikke nogen andre, der sådan rigtig gør det. Så det er virkelig vigtigt, at du selv mærker efter og er god ved dig selv og giver dig selv lov til at være i den fase, du er i livet, for det er også det handler om. Giv dig selv lov til, at nu er du i en anden fase. Nu er du ikke i spurtefasen, og det er okay, at vi er i en anden fase. Vi har noget andet, vi kan give. Vi har noget andet med. Så det er virkelig, virkelig vigtigt, at du passer godt på dig selv, og ikke er med til at køre dig selv fuldstændig ned. Så jeg håber, at du vil tage det her til dig, og så begynde at acceptere dig selv og din nye krop og de nye vilkår, du må leve under.